En ornitolog fra Sønderborg fik sig en overraskelse, da han skulle teste sit nye kamera, før det skulle ud i naturen og tage billeder af fugle. Som ornitolog kræver det noget specielt udstyr at studere sit feltområde. Derfor havde Claus Dickmann købt et kamera, der skulle fortælle fugleentusiasten noget om hornugler i området. Det kamera det er sådan set købt, fordi at vi har lidt problemer med nogle sjældne ugler i en sønderjysk grusgrav. Og jeg havde en eller anden idé om, at kameraet skulle sættes op der, så vi kunne prøve at se, hvad der sker, når de her unger, om de får besøg af nogen, der ikke har noget at gøre der. Men inden kameraet skulle ud i det fri, ville Claus Dickmann lige prøve at køre udstyret. Uglerne skulle nødigt flyve rundt, uden at kameraet skulle fange det. Det var egentlig kun for at prøve at tjekke det af, fordi jeg kender ikke kameraet, og det har en masse funktioner, og så har jeg en eller anden idé om, hvordan det virker, når jeg skal ud og bruge det i praksis. Det viste sig at blive en god beslutning. Ikke fordi kameraet ikke virkede, for det gjorde det. Det virkede faktisk så godt, at kameraet fangede en ubuden gæst, som brød ind i huset midt om natten. Jeg tænkte, hold op, det er jo fedt for i politiets efterforskning, at jeg har været så heldig at kunne få et billede af tyven, og så et, hvor man rent faktisk kan se ansigtstrækket og det hele, så det er et brugbart billede, vil jeg sige. Tyven på billederne var en velkendt skikkelse i beboerområdet, hvor flere havde været plaget af indbrud. Men det har Claus Dickmanns lille kamera nu sat en stopper for. Tyven er blevet anholdt, og kameraet kan nu blive sluppet ud i det fri.